Studiegruppe 5, og vi vil tale om kulhydraters omsætning i HEPAs. Fordøjelsesprocessen starter i tarmen eller leverherber. Det går fra tarmen af, som vi ser på billedet her, der ser vi blandt andet glukose, og vi ser fruktose og galaktose. Det går så videre ind til herper, og i herper bliver fruktose og galaktose, det bliver omdannet til glukose, hvor det enten ryger ud i blodbanen, eller i blodkarrene, som vi ser herover, eller bliver opladet som glykogen. Det er det, vi kan bruge, når vi er ude på en løbetur for eksempel, og har brug for noget sukker. Så er det det, der bliver brugt. Det er vores sukkerlager, så at sige. Og i blodkarrene, der ryger laktaten tilbage. Det er også det, der er kendt som mælkesyre, ryger tilbage i leveren. Lad os gå over og se på forbrændingen. Vi har den anaerobe forbrænding, som er ikke er den første forbrænding, vi har, som er den, hvor vi ikke trækker vejret ind. Det er den første, når du lige skal rejse dig, for eksempel. Hvor der bliver optaget glukose, og restprodukter, det er så laktat plus ATP. Og det er jo så det, vi kalder som mælkesyre. Og hvis vi ser på den aerobe, det er jo så med ilt, og her bliver der nemlig også brugt glykogen. Glykogen var jo det sukker, som vi havde over for herper, som vi har haft lagret i den. Og så siger vi tak.